Vi er her i Tivoli Congress Center. Og hvorfor er vi i Tivoli Congress Center? Det er vi, fordi at vi godt ville starte det her sæson 2 af Anders og Anders op på en ordentlig måde. Ja. Så vi har lejet Tivoli Congress Center og inviteret det, jeg vil kalde de nærmeste. Ja. Her er der, der er balkon. En balkon, og den har vi fået spærret af, ja. Fordi der sidder vi op. Og lige nu, hvis man går ind på blogbuster.dk/Anders, kan man også se med på den her videopodcast. Og det synes jeg næsten, man skulle gøre. Hvis man skal se en, så er det den i aften. Ja. Fordi vi har altså inviteret små 700 af de nærmeste. Ja, jeg tog 300 af mine, du tog 300 af dine, og så havde vi 100 fælles. Præcis.